hygge og hvem kan hygge og jantelov. Hvordan kan man glemme det? Er danskerne verdens lykkeligste folk? De har jeg læst mange gange. Jeg ved ikke, men jeg tvivler på det. I hvert fald, det er et faktum, at statistik om selvmordsfrekvensen er nøjagtigt det samme i USA og i Danmark. De sidste 10 år er der næsten ingen forskel. Dette spørgsmål er også vigtigt, fordi den bliver ofte udnyttet i den amerikanske politiske debat, hvor i Danmark hyppigt repræsenterer de typiske vest-europæiske velfærdsstat. Kan hyggen eksistere samtidig med janteloven? Det er et spørgsmål, jeg tager op i de to kapitler. Og havde Shakespeare ret, når han skrev "Something is rotten in the state of Denmark." Og mente han virkelig, at det burde være "Something is rotten in the state of Sweden." Og den tredje del af bogen handler om 11 berømte danskere. Det er Piet Hein, Victor Borg, Grundtvig, Kierkegaard, H.C. Andersen, Arne Jacobsen og Danish Design, Arne Sørensen og Dansk Samling, Dronning Margrethe, Tycho Brahe, Niels Bohr og Karen Blixen. Jeg vil læse op en del af teksten på engelsk, fordi enhver handler ved, at det er altid smart at give at de har kun en smagsprøve af varen. Så jeg tror, at de mest passende afsnit til publikum i aften om H.C. Andersen og hans eventyr. De utroligster. Er der nogen, der kender De utroligster? Det er en af de mest populære, men in English, the most incredible thing. Although none of the 12 participants in the television special on the 200th anniversary of Hans Christian Andersen's birth mentioned this story, it is my favorite. Andersen wrote this tale in 1872. It was his response to a question that would torment other authors and intellectuals in his lifetime and during the 20th century. How to deal with the problem of evil and imminent threats to our civilization? The response has ranged from abject surrender to open confrontation. The first tendency was personified by Stefan Zweig, the great Austrian Jewish author who committed suicide in Brazil, even though he escaped Europe in 1942 after completing his memoirs, so aptly titled The World of Yesterday. Zweig believed that the human cosmopolitan civilization he had known was doomed by the evil of Nazism, and the West could not defeat it. It is perhaps fitting that he is not remembered today, whereas a dozen German, Russian, American, British, and Italian authors rose up to the challenge of both fascism and communism and fought them with every fiber of their being. Eric Maria Remarque, All Quiet on the Western Front, Thomas Mann's An Appeal to Reason, Buddenbrook, Joseph and His Brothers, Ignazio Cilloni, Bread and Wine, George Orwell, 1984, and Homage to Catalonia, Alexander Solzhenitsyn, The Gulag Archipelago, One Day in the Life of Ivan Denisovich, and Ernest Hemingway, For Whom the Bells Toll, and others. Remarkably, Andersen
the Danish fairy storyteller from oh-so-peaceful Denmark, belongs to the latter group of resistance. His story, The Most Incredible Thing, turned out to be a prescient warning for future generations. It was taken up by the Danish resistance movement that had struggled during the early years of German occupation to rally support for active sabotage and an end to the government's policy of appeasement. Opposing appeasement, a Danish resistance movement took shape, and among those active was a group of scholars led by professors Paul Rubau and Elias Bredsdorf, who encouraged and helped publish new editions of The Most Incredible Thing, with illustrations that were an open call to resist the occupation and vindicate Anderson's belief that in the face of pervasive, aggressive, violent evil, only eternal vigilance, armed preparedness, and vigorous, unreserved military action are the only means to ensure the survival of civilization. Jeg behandler også i den sidste historiske afsnit krisen i 1947, da regeringen afgjorde debatten om sydslesvigernes selvbestemmelsesret. Jeg forklarer også, hvordan myten om Christian den 10. og den gule davidsstjerne er så langlevende og nægter at dø. Og jeg også behandler vikingtidernes store bedrifter og dannevælden, der strak sig tværs over Atlantahavet og Østersøen. Og en kapitel, som jeg skrev som resultat af min forskning, og jeg ikke vidste noget som helst om, var hvordan de danske mindretal i Sydslesvig i 1935-38 hjalp jøderne i byen Flensborg. De var for mig helt ukendt. Det var det eneste sted i Tyskland, hvor en mængde mennesker på åben gade trodsede nazisternes blokadevagt af SA-vagter imod jødiske ejede forretninger. Nogle af mine konklusioner håber jeg vil virke overraskende og også morsomme for et dansk publikum. Og jeg tror, at de er ukendte. Det er også den amerikanske komiker Woody Allens misbrug af Kierkegaard. Hvad danskerne mener om svenske tilstand og omvendt. Og hvad jeg kalder danskernes skizofreni og deres egen historie, det er modsætningen om landets to nationale hymner. Den historiske arv på den ene hånd som stormagt, imperium i Nordlanden og Østersøen, og minder om, du engang her var i hele Norden, men og så på den anden hånd, nu du kalder svag. Det vil sige nutidens modsatte tendens at retfærdiggøre og hilse velkommen landets nederlag for mindskelse og svaghed. Tabet af Norge, Slesvig, Holstein, Bornholm, Island, de vestindiske øer og måske Grønland og Færøerne, som nogle danskerne vil også hilse velkommen i fremtiden. Og den alt tid parat undskyldning, at Danmark er for svag, er for lille til at gøre noget som helst, men i stedet giver skylden til alle de andre. Stormagterne, USA, Storbritannien, Tyskland, Rusland, FN, EU, skæbnen. Den har relevans til debatten i dag, hvorvidt måtte Danmark opgive sin egen identitet som pris for at etablere et multikulturelt samfund.
Det var Rudyard Kipling, som skrev, "What do they know of England, who only England know?" Hvad ved man om England, som har kendskab kun om England? Men de modsatte er også sandt med hensyn til Danmark. De kender Danmark bedst, som ved, hvad de vil savne i andre lande, og hvis Danmark forandrer sig totalt. Lad mig slutte med at bringe H.C. Ørsteds ord, også fra den samme periode 1843, betragtninger over den danske karakter. Og jeg tror, jeg skal også bruge de andre briller, men jeg ved ikke nu, hvor jeg har lagt dem. Nej, tak. Okay. Det må jeg læse meget forsigtigt, fordi det er meget smukt. Man sammenligner med retter vort folks karakter med vort lands. Vi omgiver sig en natur, hvor ingen af de store kræfter fremtræder med nogen særdeles overvægt. Selv de hav, som omskylder vore kyster, er kun på den mindst befolkede strækning særdeles voldsom i sine bevægelser. Vulkaner truer os ikke. Jordskælv kunne vi kun i de allersværeste grader. Oversvømmelse hjemsøger kun en liden strækning af landet. Men har de ikke himmelhøje fjelde og mægtige floder, så bølger dit overflade med undige bakker, opleves af klare søer, bekranses af lørige skove og beklædes med de herligste grund. De omvæltende hav, som snart med spejlblank flader gengiver himmelens blå, snart kruset af vinden, fører skibene hurtigt til eller fra, snart oprørt af stormer, tager et truende udtryk. De giver en rig afveksling. Er dette ikke den vanlige, rolige og dog virksomme, ligevægtige karakter? Jeg ved vel, at de synes mange, at heri er ikke karakter nok. En vild fjeldegn ville i deres øjne have mere karakter. Men de synes mig her at forveksle de fremstikkende med de karakteristiske. Jo mere ensidigt de ejendommelige i en ting er, desto lettere opfatter man de, desto mere vender man sig til de. Hvis man lever deri og savner de, hvor de mangler. Men tør man vel frakende den større mangfoldighed en lige så fuldkommen enhed, blot fordi den ikke så hurtigt opdages. Vi dvæler med rette ved et mægtigt vandfald og fylder naturens storhed deri. Men skulle det ikke være en mangel i vores egen opfattelse, når vi ikke gennemtrænges af følelse for det naturliv, som åbenbarer sig i en rig og mangfoldig frugtbarhed. Føl, du danske mand, hvad du har i dit lands natur. Så vil du lige så lidt finde den karakterløs som fattig. Men lad ikke denne påskyndelse forføre dig at lukke øjet for fremmed naturs kunhed, så viser du dig først som en værdig dansk. Man er enig om at betragte beskedenhed, besindighed, godmodighed og munterhed som danske nationale egenskaber. Og dette stemmer godt med til naturkarakter. Men man må ikke drive sammenligning for vidt og glemme, hvad den frie ånd formår. Et hvert lands naturkarakter er indskrænket inden for snævre grænser. Og ved det slutter jeg og siger tak for jer. Tak.
Ja, tak. Forhåbentlig ikke tak for i aften. Vi holder en lille pause, hvor man kan få sig en kop kaffe, gå ud og ryge, hvis der er nogen, der skal det. Købe en bog og få den signeret, og skal vi sige, at vi holder kvarterspause. Ja.